Velkommen til Sydfyn Nu. Det skal handle om uddannelse. Det er et nyt samarbejde mellem Faaborg Midtfyn Kommune og 3F Sydfyn. Og det er en person, som jeg har inviteret i studiet, som har begge ben i begge lejre. Det er Christina Meyer Lindenborg, som er uddannelsesambassadør. Velkommen til. Tak skal du have. Uddannelsesambassadør, det er en fornem titel. Ja, det må man sige. Det er det. Og du er blevet ansat her per 1. marts. Hvad er det for en opgave, du har fået? Jamen, der er jo lavet sådan en projektbeskrivelse, hvor man har søgt nogle midler til mig. Min opgave, den går ligesom på to ben. Det ene ben, det er, at jeg skal opkvalificere alle de her medarbejdere, der taler med borgerne og medlemmerne til daglig i jobcentrene på 3F og ude på virksomhederne med de tillidsvalgte. Jeg skal opkvalificere dem til at få overblikket over alle de her uddannelsesmuligheder, der er lige nu for de ufaglærte. Hvem er det egentlig, der har taget det her nye tiltag, det Faaborg Midtfyn Kommune, eller er det 3F Sydfyn? Jamen helt overordnet, så er det jo Styrelsen for Arbejdsmarked og Rekruttering, der har lavet en stor pulje, hvor man kunne søge. Og så er det jo så 3F Sydfyn og Faaborg Midtfyn Kommune, jobcenteret der, som er gået sammen og har beskrevet en projektbeskrivelse og søgt om de her midler. Er det ikke et helt nyt tiltag i Danmark? Jo, det er det. Altså uddannelsesløft har været et par år, men det har været en lidt anden form. Det, der er helt særligt i år, det er fra 1. januar, det er, at uddannelsesløft er blevet en ret for borgeren. Hvis de i øvrigt opfylder betingelserne, så har man faktisk ret til at tage uddannelse på dagpenge. Og hvordan kan man så få sådan et uddannelsesløft? Jamen, det er sådan, at hvis man... Det er jo en vej, man skal gå, kan man sige, men der er sådan, at hvis man er over 30 år, og man er ufaglært, eller har en forældet uddannelse, der er mere end 5 år gammel, man ikke har brugt den, så kan man få lavet det, der hedder en reel kompetencevurdering over ens kompetencer. Og så kan man få planlagt sådan en uddannelsesløftforløb, enten sammen med mig, eller sammen med sin vejleder i A-kassen eller jobcenter. Og opkvalificering kan man vel også? Der er mange lange lister over opkvalificeringskurser, som man også har ret til som borger, hvis man kommer i jobcenteret, uanset om man er blevet ledig, eller man er kontanthjælpsmodtager, eller noget andet. Ja. Nu siger du, at man skal være 30 plus, så det vil sige, at det er ikke dem, der for eksempel er 22 eller 25 år, hvad jeg kunne forestille mig, det også galt dem? Nej, der er jo lavet rigtig mange andre tiltag for de unge under 25, hvor man har stort fokus på restgruppen, som man har beskrevet, at der er for mange unge, der ikke tager en ungdomsuddannelse. Og der er jo lavet nogle helt andre tiltag til dem gennem de seneste år. Det, der lige nu er fokus på, det er, at der er rigtig mange i Danmark, der er ufaglærte. Især mænd. Så det har man fokus på nu, at man skal se, om man kan få opkvalificeret dem. Nu nævner vi, det et samarbejde mellem Faaborg Midtfyn Kommune og 3F Sydfyn. Ja. Det skal vel ikke forstås, at kun er Faaborg Midtfyn Kommune borgere, der kan komme ind i det her tiltag. Det gælder vel også andre kommuner? Det er jo sådan, at det er en ret for borgeren, uanset hvilken kommune man bor i, at få et uddannelsesløft, hvis man vælger det for listen. Dem, jeg tager mig af, det er jo 3F Sydfyns medlemmer, og de er jo bosiddende både på Ærø og Langeland og Svendborg og Faaborg Midtfyn Kommune. Så det er alle dem, jeg tager mig af. Og når man har 4 kommuner, så giver det vel også et lidt større forum, og så måske lidt større muligheder for borgeren, der kommer ind i det her system? Ja, så det der jo er planen, det er, at det skal bredes så meget ud som muligt, så alle de her mennesker, der til daglig arbejder med de her borgere, de har alle de her strenge at spille på, når de sidder med dem til samtaler, og de kommer ind og er blevet ledige. Og du skal vel have stort samarbejde med for eksempel jobcentre? Jeg skal have rigtig meget samarbejde med jobcentrene, fordi det er deres medarbejdere, jeg skal hjælpe med at klæde på. Men jeg har også meget samarbejde med erhvervsskolerne, og så skal jeg også med den faglige afdeling i 3F ud på nogle virksomheder og snakke om, hvad der er muligheder for folk, der er nedslidte, eller hvor der er risiko for, at der kommer fyringsrunder.
Fordi det er jo også nogle af dem, vi rigtig gerne vil have fat i tidligt, så vi kan hjælpe dem. Så det er altså faktisk muligt at gå fra ufaglært til faglært inden for det her system? Ja, det er det. Der er kæmpe store muligheder lige nu. Men hvordan får man så sådan et opløft, eller man bliver kvalificeret til at komme ud og få et nyt arbejde? Er det igennem samtaler, bestemte kurser, eller hvordan foregår det? Jamen helt konkret kan det foregå på mange måder, men hvis man er ledig og har en samtale med sin vejleder i A-kassen, eller man har en samtale med sin sagsbehandler i jobcentret, så kan man spørge til uddannelse. Sige, hvad er der egentlig af muligheder for mig? Og så skulle de her medarbejdere enten gerne selv kunne svare på det, eller også henviser de til mig og siger, kan du ikke lige tage en snak med den her borger, fordi han er meget uafklaret, eller vil gerne have at vide, hvad for nogle muligheder han har. Så det vil sige, at personen har altså en vejleder igennem hele det her forløb? Ja, fordi når man er på dagpenge og tager uddannelse, så har man stadig kontakt med sit jobcenter. Man skal ikke ind til de samme samtaler, og man skal heller ikke stå til rådighed, men man har de her kontaktsamtaler stadig, så vi er sikre på, at vi hjælper dem hele vejen. Og vil det også en hjælp til ligesom at komme ind og få en læreplads? Ja, de skulle meget gerne, når de starter på uddannelsesløft og har gennemført et grundforløb, gå ud i voksenlærer. For det er jo erhvervsuddannelserne, der er tale om, så vi skulle meget gerne have dem i voksenlærer bagefter. Nu arbejder du så for Faaborg Midtfyn Kommune og 3F Sydfyn, og jeg ved, at du har også haft andre arbejdsopgaver i andre kommuner, Langeskov og Kerteminde for eksempel. Er det ikke spændende at arbejde med, for det er vel forskellige arbejdspladser, alt efter hvad det er for en kommune, for der er vel ikke én kommune, der er ens? Det er meget forskelligt, og der er sket rigtig meget udvikling i jobcentrene, siden jeg var i jobcenterregi sidst. Det er mange år siden, og jeg har været i de sidste 10 år på produktionsskolen, nu i Odense, Danmarks største produktionsskole. Men der har jeg også arbejdet med at finde lærepladser og at få de unge i uddannelse. Så det er egentlig bare en ældre målgruppe, kan man sige nu her, end de unge, jeg har haft tidligere. Men jo, det er meget forskelligt, hvordan man prioriterer uddannelse, og hvordan man prioriterer at hjælpe borgerne. Men det er jo deres ret nu, så det har vi jo pligt til. Nu startede du for et par måneder siden i det her job. Er der en bestemt tidsramme, du ligesom har for at kan få det her sat i gang? Altså, jeg har indtil udgangen af 2022, der løber projektet. Så der skulle jeg gerne have nået alle de her ting, der er beskrevet i projektet, og sat en masse skib i søen. Og når vi så når til udgangen af 2022, så er jeg ikke længere ansat, medmindre der bliver lavet over for Star noget fast på de her puljer. Så der skulle folk gerne selv kunne tage over. Hvad er ligesom systemets mål og dit mål med de her halvandet år forløbet? Jamen mit mål, der er jo lavet nogle helt konkrete måltal på, hvor mange voksenlærlingepladser og hvor mange uddannelsesløft vi skal lave, både i år og næste år. For mig der handler det mere om at skabe noget værdi for de borgere og medlemmer, som måske ikke havde troet, at uddannelse var noget for dem. At sikre dem en mere faglært vej til at kunne holde til arbejde i mange år. Og hvordan kan man så komme ind i systemet? Hvordan kan man komme ind til dig? Man kan bare ringe til mig. Jeg står på 3F Sydfyns Facebook-side. Og ellers kan man jo ringe til sin vejleder i A-kassen og sige, jeg har hørt om det der på tv eller i radioen, og jeg vil rigtig gerne høre noget mere om uddannelse. Det er sådan, at selvom man får lavet den her realkompetencevurdering ude på erhvervsskolen, som man jo også har ret til, og som skal laves, inden man starter uddannelse, så binder man sig ikke for noget. Man kan sagtens få den lavet og så sige, ej, det er alligevel ikke noget for mig, eller det har jeg ikke mod på, eller det er ikke lige nu, og det kan også være, at man snakker med mig, og så kommer igen om et halvt år og siger, nu tror jeg faktisk, jeg er klar, fordi nu er jeg igen blevet ledig fra det her sæsonjob. Nu er det jo kun et par måneder siden, det er søsat, og du er tiltrådt den her stilling. Ja. Har du haft travlt? Ja, det synes jeg. Jeg synes, jeg har haft travlt. Men det har været mange sådan nogle opstartsting, altså materiale og skabe netværk og sikre sig, at folk ved, jeg er her. Og så har jeg selvfølgelig haft nogle borgersamtaler ved siden af, men det begynder at komme nu, at der kommer hul på byllen, Så du har begyndt at få henvendelser? Ja, det er jeg. Jeg tænker på, kan det ikke være svært for mange mennesker at komme ind og skal prøve at måske efter at være måske murer i stort set i et helt arbejdsliv næsten 20-25 år, så måske lige pludselig bliver nødsat til at skal over i en helt anden bane? Altså, de er jo heller ikke nødsat til det. De skal jo kun skifte, hvis det giver mening for dem, kan man sige. Og hvis man er uddannet murer og har brugt det, så er man jo ikke berettiget. Men hvis man har været ufaglært murer i lang tid
og tænker, jeg vil gerne være faglært murer, så kan det være, at man via sådan en realkompetencevurdering i virkeligheden kun skal have nogle få skoleforløb, og så er man faktisk faglært murer, og så står man bare meget bedre resten af sit arbejdsliv. Har du allerede haft nogle eksempler på, at der er måske nogen, der er plus 55 år, som måske begynder at tænke lidt ud i horisonten, man skal på pension på et andet tidspunkt, som er kommet ind i dit system? Altså, jeg har simpelthen været så heldig, at jeg har haft en ældre herre, eller det ved jeg ikke, om jeg må sige, på 59, som faktisk starter uddannelsesløft inden for sosovejen her efter sommerferien. Det er helt hans egen fortjeneste. Det kan jeg slet ikke tage æren for, fordi han havde allerede var i gang med at bestå sin dansk og havde gjort det lige nu her i foråret, da jeg startede. Han starter på SOSU, og det synes jeg er fantastisk. Og det er der, hvor du kan komme ind og give ham hjælp til systemet, fordi det kan godt virke lidt uoverskueligt for mange mennesker, inden man træder indenfor. Mm. Jeg skulle lige have talt med jobcentret om, at jeg synes, det her det var en god idé, og det drøftede vi lidt frem og tilbage, og så faldt det på plads. Og du får også en stor borgerkontakt med massevis af samtaler. Ja, det håber jeg. Både de borgere, der kommer i 3F, men også ude på jobcentrene. Og så håber jeg på at få rigtig meget kontakt til virksomhederne, når jeg skal med ud. Men man kan vel også stadigvæk gå til jobcentrene? Det kan man. Det kan man, fordi man har jo hvis man er på dagpenge, så har man jo en sagsbehandler i jobcentret. Og de har også, de er også klædt på til det her. Har man nogen fornemmelse af, at nu er det ikke bare Faaborg Midtfyn Kommune, men det er et samarbejde mellem den kommune og så 3F Sydfyn, at der virkelig bliver samarbejde mellem grænsekommunerne blandt de her fire kommuner, at det er også folk, der bor i Faaborg Midtfyn Kommune, som lige pludselig kan komme ind i noget job i Svendborg eller på Langeland omvendt? Jamen det er jo det, vi håber, der bliver, det breder sig lidt. Det er særligt for det her projekt, der er søgt i de her to kommuner, eller de her to samarbejdspartnere. Det er der ikke set nogen andre steder i landet, så det er en lidt særlig ting, vi gør hernede på Sydfyn lige nu. Og det håber jeg kommer til at brede sig, sådan så at de små kommuner, Ærø og Langeland, også får øjnene op for, at uddannelsesløft og opkvalificering er vejen frem. Og jeg tænker på, at når man kommer ind i systemet, så er der også noget med, at selvom man tager en uddannelse, så er det stadigvæk, at man kan få dagpenge. Det er det. Altså, det er jo en uddannelse, hvor man får dagpenge imens, så hvis man vælger et fra den gode liste, så får man faktisk 110% af dagpengesatsen under sin uddannelse. Men man kan tage alle erhvervsuddannelser, for eksempel tage et grundforløb, og så har man ret til 80% af sin dagpengesats. Så et godt tiltag, der er søsat og et spændende arbejde, og skal have med at gøre det næste halvandet år. Ja, det synes jeg. Jeg tror, det bliver rigtig spændende. Ja. Christina, du skal have tak, fordi du kom i studiet. Selv tak. Jeg er tilbage lidt senere i udsendelsen, og der får jeg besøg af en, som rigtig godt kan lide jazz. Det er nemlig et medlem fra jazzforeningen i Svendborg, Giants Steps. Så vi ses om lidt. Noget af det, der gør, at
jeg synes, der er grund til at have optimisme omkring, at det faktisk også vil blive en levedygtig enhed. Det er den måde, som man har skruet økonomien sammen på. Det her med, at der er et grundtaksmiddel, et tilskud, som man får til den enkelte filial, liggende uden for den større by, det har indtil nu været på 2 millioner, og det bliver opgraderet til 4 millioner kroner. Det betyder selv sagt meget, eksempelvis for UCL, der har placeret både sygeplejersker, pædagoger og lærere i vores område. Og så laver man også samtidig en differentieret takst på den enkelte studerende, så man har mulighed for at få 5% mere ind på den enkelte studerende, hvis man er placeret uden for den større by. Og det giver altså et økonomisk fundament for større uddannelsesinstitutioner i at tænke decentralt, og tror jeg, at det skal til, hvis det skal kunne lykkes. Det er egentlig min indledning, for når vi sidder her ved det her pressemøde, så er det også for at signalere, at det her det har været et projekt, som byrådet har stået sammen om, alle 29, som deltager her, og alle de partier, som er en del af byrådet. I dag er vi til ekstraordinært pressemøde i byrådssalen i Svendborg. Årsagen er jo meldingen om læreruddannelsen, der er på vej til det sydfynske. En læreruddannelse med særligt fokus på idræt og krop og udeliv. Og borgmester Bo Hansen, det var dig, der fik fornøjelsen af at præsentere den glade nyhed her i salen, men det er jo bare kulminationen på en længere rejse. Kan du ikke prøve at fortælle om det arbejde, der har ligget før den glade melding i dag? Jo, altså der har jo været nogle tanker, kan man sige, og noget ånd i lang tid omkring det her med at tænke mere decentralt, og hvad er det så, man kan flytte ud? Og derfor så havde vi i første omgang i februar 2020 et møde, hvor vi havde Anne Halsbro Jørgensen, som er uddannelses- og forskningsminister, på besøg. Og det var første gang, vi sådan set fremlagde vores visioner for, at vi troede egentlig godt, vi kunne skrue noget spændende sammen med UCL. Og hun nikkede egentlig og sagde, go for it. Altså, vi ved jo ikke rigtig, hvad I har på hjertet, men prøv at skabe noget for os. Og det tror jeg faktisk har været et afgørende moment, det her med, at når nu man så skal til at flytte ud, så er det ikke bare sådan, jamen, vi kunne godt tænke os at drømme om et eller andet. Nej, vi har faktisk et koncept, vi har lavet sammen med institutionen. Det her, det er vores bud. Og så kommer det til at blive lavet om herfra. Men der er stadigvæk et fundament, man kan stille sig på. En del af planen er jo, at 3. og 4. års lærerstuderende, de simpelthen skal ud i de sydfynske skoler og være lærere. Og det gør også, at kommunen skal afsætte over 6 millioner kroner til den del af det. Hvordan tror du, det kommer til at spille afsted? Jamen, for det første tænker jeg, at det bliver en kæmpe styrke for vores skoler. Det er jo ekstra hænder, der sådan set bare træder ind, som samtidig også får en uddannelse, når man er færdig som lærer, hvor man faktisk kender til den virkelighed, man skal ud og undervise i, fordi man har haft en del af studiet som en fast ansættelse. Så er det klart, at det er jo en økonomisk opgave for os som byråd, at man skal ud og finde i omegnen af 6 millioner kroner til det her. Men et eller andet sted, så er det jo et vilkår. Altså vil vi have de her uddannelser, vil vi kunne tiltrække dem, så er vi nødt til at gøre noget ekstraordinært. Og det her, det er vores bud. Jeg tror, det kommer til at betyde for Svendborg og hele Sydfyn, at der kommer en læreruddannelse her. Jeg tror, det betyder noget for vores selvforståelse. Altså det her med, at vi har været igennem en periode, hvor vi har faldende befolkningstal, og vi har mistet en uddannelse i Skorp, og sådan nogle ting. Det har været sådan en fortælling om, at vi gennem nogle år var lidt i tvivl om, hører vi egentlig til udkantsdanmark, eller hvad sker der med os? Og der tror jeg, det betyder noget det her med, at der er nogle ting, der går den rigtige vej, og det her det er sådan en del af det, synes jeg ikke. Der kommer noget tilbage, der er nogle andre, der på afstand af Svendborg, der tror på, at det her det kan I. Og så er jeg da ked af, at det ikke lykkes, hvad skal man sige, at få udflyttet andet til Fyn. Men man er da også nødt til at også være glad for at kigge på kortet og tænke, wow, altså, det var også de valgte ud. På pressemødet lyder det lidt som, at du ser det her som sådan startskuddet til måske at kunne forme det lidt mere, som I eller vi selv vil. Blandt andet er der jo tale om, at det egentlig kun er halvdelen af uddannelsen, der ligger her i Svendborg, hvor du siger, jamen, det kan man jo godt lave om. Jamen, det mener jeg, at man skal lave om. Og det bliver den næste opgave. Altså, det her er noget, jeg har drøftet med Kaare Dybvad. Altså vores indenrigsminister. Jeg synes simpelthen ikke, at man kan ikke tænke decentralt uddannelse og samtidig holde som faggrænser, som man har her. Det er meget en gode.
at man, hvad skal man sige, hvis man læser til pædagog og skolelærer, hvorfor er det, man ikke kan have psykologi og pædagogik sammen? Altså, der skal man altså virkelig være dygtig for at overbevise mig om, at det er meget vigtigt, at man har det to forskellige steder. Så hvis man kan tænke de ting sammen, så er der også en større chance for, at de bliver selvbærende her lokalt. Det er et nærmest uartigt spørgsmål, fordi der er jo svært at spå om fremtiden, så du får en gratis omgang. Hvornår tror du, de første kursister starter? Jeg tør ikke rigtig at byde på det. Jeg synes egentlig også, at det, der er mest spændende for mig, det er den her fremtidsvision, som jeg virkelig, virkelig, virkelig vil gå langt for. Det her med, at man har nogle maritime uddannelser, man har nogle mellemlange uddannelser, klods op og ned af det, og man får måske også bygget nogle ungdomsboliger bagved. Det der med at fornemme, at her der er der et ungdomsmiljø, der spiger og gror lidt, ligesom man kender det fra de store byer, det er målsætningen meget mere end bare en læreruddannelse for mig. Så har jeg fanget en af de andre deltagere her på pressemødet. Det er byrådsmedlem for Venstre, nemlig Mette Christensen. Hvad tror du, det kommer til at betyde for Svendborg med den her nye læreruddannelse i byen? Jamen, altså, jeg tror, hvis det bliver sådan, at vi får de studerende, som vi jo gerne vil have, og de pladser, vi gerne vil have, jamen, så kommer det jo selvfølgelig til at løfte hele området. Og det bliver jo mere attraktivt, kan man sige, ikke, at studere her og være ung her på Sydfyn og i Svendborg. Og, ja, og det er godt for bosætningen, så vi er jo rigtig glade for det. En del er jo, da de hørte om læreruddannelsen, brudt ud i, nok så kommer der til at se noget i Skårup igen, men det er jo langt fra, hvor placeringen kommer til at blive. Der er snak om for eksempel havnen ved siden af Simark. Hvad synes du? Jamen altså, jeg synes, det er alt for tidligt at lægge sig fast på en placering. Altså, det kommer jo an på, hvor mange pladser får vi tildelt, hvor stort bliver det, hvordan kan vi lægge det sammen med sygeplejeuddannelsen og pædagoguddannelsen. Og har vi egentlig et andet område, hvor det også kunne give rigtig god mening at samle de her? Altså, for os er det jo også vigtigt, at vi ikke går på kompromis med det maritime nede på havnen. Altså, der er jo meget rift om de adresser, vi har på havnen, ikke? Så vi skal jo virkelig tænke os om, inden at vi placerer endnu en uddannelsesinstitution dernede, fordi med al respekt, så læreruddannelsen og sygeplejeuddannelsen og pædagoguddannelsen er jo ikke en maritim uddannelse, som Simark er, og det maritime erhvervshus, som er på vej dernede, som giver rigtig god mening. Ikke? Så vi skal jo også passe på at bevare det her maritime islet. Og gør vi i virkeligheden det, hvis det er, vi så også placerer den her uddannelsesinstitution dernede, så har vi jo et fint område ude ved Svendborg Vest, hvor vi også har noget uddannelse og noget campus, og tæt på stationen og tæt på motorvejen osv. Fordi de her studerende, de skal jo ikke kun være i Svendborg, de skal jo også være i Odense. Ikke også? Så de skal jo ligge og køre frem og tilbage. De skal ikke være her hele tiden. Så der er mange overvejelser i det. En af de ting, man jo også tænker, det er, at det vil også gøre noget godt for bosætningen. Tror du også på det? Ja, men det tror jeg selvfølgelig på. Altså, det vil da, altså alt, hvad der kan være, vi kan tiltrække til Sydfyn og Svendborg Kommune, er jo med til at løfte bosætningen og gøre opmærksom på, hvem vi er og hvad vi kan tilbyde osv. Så selvfølgelig så vil det jo også betyde noget for bosætningen. Det tror vi i hvert fald på, at vi kan løfte det til. Og nu skal det handle om musik, nemlig musikforeningen Giant Steps i Svendborg. Jeg har med i studiet Pia Blom. Velkommen til. Tak skal du have. Og hvis jeg skulle præsentere dig med dine arbejdsopgaver i Giant Steps, så er det vel meget mangfoldigt. Du har mange opgaver. Yes, det har vi. Det har jeg. Hvor lang tid har vi? Nå. Nej. Altså det primære for os, det er jo at lave koncerter, og det er at være meget involveret i. Det er sådan set mig, der lægger programmet med de bands, som vi præsenterer, cirka 40 koncerter om året. Men jeg sidder også med det daglige arbejde. Jeg skriver ansøgninger, og altså
Der er stort set ikke det, jeg ikke laver. Det er mig, der sådan er den praktiske gris. Mm. For udover at være sådan den, der lægger det kunstneriske. Altså, der er nok at tage sig af. Hvornår gjorde du din entré i Giant Steps? Jamen, det gjorde jeg jo for næsten 20 år siden. Måske skal vi sige 18-19 år siden. Jeg var ikke stifter af Giant Steps. Det var der en anden, men den person rejste hurtigt fra byen, og så var vi nogen musikglade folk, der tog over. Jeg var formand for Svendborg Musikråd på det tidspunkt, og blev af den vej involveret, fordi man jo gerne ville opnå støtte. Og det var så heldigt, at i år 2000, hvor Giant Steps bliver stiftet, der kommer der en ny støtteordning, der hedder honorarstøtteordningen. Og det betyder, at man får støtte fra staten og Svendborg Kommune. Og kommunen, hvis kommunen giver, så vil staten også godt være med indover. Altså, hvis vi vel og mærke kan præstere en ordentlig ansøgning, og der er hold bag det. Og det viste sig, at vi i Musikrådet tog så kontakt til den daværende kulturvalgsformand og gik op og sagde, nu skal I høre, hvis vi skal have penge til byen fra Statens Kunstfond, så skal I være med her. Og der er et spændende projekt i gang, og det accepterede de. Og så stifteren der var brandheldig, jo, der lige var den her ordning. Overordnet har det så været 20 gode år med Giant Steps? Ja. Det har det faktisk. Mange af os gamle kan jo ikke forstå, at der er gået 20 år, men det er der altså så. Og det er blevet til mange koncerter. Vi har jo så de her 40 koncerter om året. Men når man så går ind i sådan en forening, så er det vel også med kærlighed til jazzmusikken? Altså selvfølgelig vil det være underligt, hvis man ikke kunne lide det. Jazz er jo utrolig mangfoldig, så jeg kan så ikke rigtig forstå, hvis man kan finde folk, der ikke kan lide den. Kan lide det på den ene eller den anden måde. Og så har vi jo også hele verdensmusikken indover, så det bliver utrolig mangfoldigt, det vi kan præsentere hver uge. Og medlemmerne, får de nogle gode tilbud til nogle billigere billetpriser i forhold til ikke-medlemmer? Ja, altså vi er så gammeldags, så vi er en medlemsforening, og så giver vi rabat til medlemmerne, og altså, alle har mulighed for at komme til vores koncerter, men medlemmerne får en rabat. Og er det så meget lokale medlemmer? Er det lidt ældre mennesker, eller hvordan? Så medlemmerne er lokale. Men vi har da ofte besøg fra hele Sydfyn. Og her for nylig i forbindelse med Kristi Himmelfarts ferien, da vi havde koncert torsdag aften, der havde vi pludselig besøg fra hele landet. Og det var sådan lidt specielt, fordi de kom både fra Odder og Sønderborg og Forborg og Hadsten og Ølstykke og København. Så det var sådan et bredt spekter, der pludselig skulle til koncert. Der fik I måske også nogle nye medlemmer? Det fik vi faktisk, selvom de ikke bor i Svendborg. Nej. Men nu har I åbnet igen efter corona. Det har vel været en hård tid for jer? Ja, vi har haft det jo som jo selvfølgelig være præget af de her to store nedlukninger, både sidste år og så i år. Og har måttet lave ikke så få aflysninger. Men heldigvis er det lykkedes os. Og også for, det har jo også været en slem tid for musikerne, ikke? Så vi har jo gjort alt, hvad vi kunne, selvom det er et puslespil ugenlige, at flytte koncerterne, så de stadig kommer hos os. Og det er faktisk lykkedes både sidste år og også nu her, så vi præsenterer flere af de aflyste koncerter her i løbet af juni og så til efteråret. Ja, for I har jo, og det skal vi snakke lidt om jeres program, I har jo et meget, meget stort, flot program i juni måned, hvor I faktisk næsten er på hver lørdag og hver torsdag. Ja, vi valgte jo, vi har ellers tradition for, at vi stopper midt sådan starten af juni vores sæson. Så går vi på sommerferie for så at åbne igen i august. Men vi savnede musikken, det gjorde alle, så vi tænkte nul. Vi tager hele juni i brug, og både torsdag og lørdag.
Og så rykker vi ud i Arne B's gårdhave. Det, vi havde faktisk premiere på gårdhavekoncerter sidste år. For første gang lavede vi koncerter udendørs i gårdhaven. Arne B satte gården i stand, og vi lavede to udsolgte koncerter i forbindelse med den her store Svendborg-begivenhed 5700 sommer. Men nu bliver det så i juni måned. Ja. Og til dem, der ikke kender jeres koncertsted, Arne B., hvor I holder til Giant Steps, kan du sådan fortælle lidt om gårdhaven og selve Arne B? Altså selve Arne B er jo det her lille, intime sted. Og det mange af os godt kan lide, og det mærker vi også vores publikum. Altså den her nærhed, og musikerne er vilde med at have den her kontakt, nære kontakt til publikum. Vi får mange roser af musikere, som kan lide vores sted, og kan lide vores publikum, ikke mindst. Og en god alle scene og lydanlæg. Hvad siger du? God scene og lydanlæg. Ja, det går vi meget op i. Vi har et fint anlæg, og vi har nogle gode lydfolk, så publikum skal have den allerbedste lyd. Men publikum ved også, når de kommer til os, så snakker man ikke under koncerterne. Det foregår i pausen. Ja. Så musikerne oplever et meget dedikeret publikum. Vi skal prøve at kigge lidt på jeres program i juni måned, som er meget omfattende. Torsdag den 3. juni, Andorra. Ja. Andorra, ja, det er fynske musikere, som, ja, gruppen er faktisk spritny. Det er musikere fra Odense og fra Sydfyn, og blandt andet Mads LaCour, som mange sikkert vil kende, trompetisten Mads LaCour, som slår sin folder til daglig i Danmarks Radios Big Band. Der er en superguitarist inden fra Odense, Simon Krebs, med i gruppen. Så det bliver ret spændende, og det bliver også en gruppe, der kan trække, for folk kender de navne og er nysgerrige. Nå, er de gået sammen? Hvad finder de nu på? Så ja, det bliver spændende. Og det er jo i gårdhaven, og det er også i gårdhaven torsdagen efter den 10. juni, hvor et andet kendt navn, Mike Andersen, kommer. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, det er jo Mike Andersen, som jo faktisk ikke på den måde er jo jazzmusiker. Han er kendt som bluesmusiker, men han går så sammen med et par jazzmusikere. Det er sådan et nyt samarbejde, kan vi sige, som faktisk er kommet i stand via vores henvendelse. Mm-hmm. Så det bliver rigtig spændende. Og I er også på programmet en bluesang, en Sara, ja, Silva. Ja, det er hun er pære dansk, bor i København, og gør sig inden for det der, ja, jazz, blues, har en helt vidunderlig stemme. Så er der torsdag den 17. kan jeg se på programmet, ja, der har I en virkelig kommende stor stjerne måske. Ja, hun er ikke engang kommende, hun er en stjerne. Katrine Windfeldt er jazzpianist, faktisk oprindeligt fra Svendborg. Og det sjove ved det er, at Katrine, da hun gik på gymnasiet, var en af vores medhjælpere. Hun flyttede siden til København og studerede musik, og er i dag kendt i hele Europa for sit store big band, og blev anmeldt i adskillige jazzblade, både i England og Frankrig og Tyskland, og hun laver koncerter med tyske big bands, og altså hun er en stjerne. Alle inden for jazzen ved, hvem Katrine Windfeldt er i dag. Hun har selvfølgelig været hos os flere gange, og elsker jo at komme i Giant Steps, fordi hun jo kender os, og vi synes, det er sjovt at få besøg af hende. Nu er det med et helt specielt, det er ikke en stor big band, hun kommer med denne her gang, men med nogle udvalgte musikere. Og I er også nogle musikere fra Odense, der kommer, Superfly. Ja, Hans Mytsgaard. Blandt andet saxofonisten og Morten Nordahl, guitaristen,
Hans Mytskov er saxofonist, og Morten Nordahl guitarist. Og de laver sådan noget jazz, rock. Ja, det er også fed musik. Og hvis vi lige skal tage det sidste navn, det er i juni måned, det er Signe E. Det er jo også et godt navn. Ja, det er en af vores helt store jazzsanger inde herhjemme. Sammen med bassisten Thomas Fonnesbæk. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre at få sådan nogle gode navne? Der er jo også noget økonomi. Jamen, altså du tænker på rent så økonomisk. Ja. Ja. Ja, dels så handler det jo om at forhandle med musikerne, ikke fordi vi vil og skal betale dem. For at modtage støtte, så skal du betale minimumstariffen. Men de store stjerner vil jo gerne have mere, og det får de da også ofte. Men de er vilde med at komme i Dime Step, så ved jeg også godt, at vi ikke kan have så mange publikummer. Men ellers så får vi jo støtte fra Statens Kunstfond og Svendborg Kommune. Vi får støtte. Vi har rigtig mange sponsorer, som støtter os. Og så har vi jo endelig vores medlemskab og entréen, og så det kører faktisk fornuftigt. Jeg synes også, I spreder vidt. Altså, det er et meget alsidigt program. Ja. Jeg kan huske før inden for 20 år siden, da jeg gik til jazz. Det var traditionelt jazz. Alle orkestre spillede de samme 20 numre. Ja. Men det er vel blevet helt anderledes udvikling i jazz. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Altså, vi er faktisk gået helt bort fra den traditionelle jazz, for vi kan ikke længere trække publikum med den stilart, og os, der er i foreningen, er heller ikke... vi vil helst have noget andet jazz, altså den mangfoldighed, der er med, hvor man blander stilarterne, jazz og blues og jazz og rock og jazzfusion og funk og jazz hiphop og altså... Og der er utrolig mange nye unge talenter, som er spændende og skriver deres egen musik, og det er netop det, vi rigtig gerne også vil præsentere vækslaget. Og det er vel noget, I godt kan lide i Giant Steps som jazzforening, at der er så mange dygtige unge musikere, der ligesom kommer ind på jazzbanen. Ja, det er... Det synes vi er spændende, og dem vil vi også gerne støtte op om, og tit så kan vi så opleve, at så kommer der knap så mange publikummer for, nej, hvad er nu det for noget? Det kender vi ikke. Og der kan vi nogle gange ærge os over, at publikum ikke er lidt mere modig og siger, det skal vi prøve, for det er ofte der, at man får de største overraskelser. Ja. Nu har vi lige snakket om juniprogrammet, hvor I kører massivt frem til et jazzhungrende publikum, som har været væk på grund af corona, så det må jeg jo selvfølgelig glæde jer til. Men sådan overordnet ser man hele årets cyklus. Hvornår har I så koncerter? Det er vel mest torsdag? Ja, torsdag det er vores store aften, og så har vi et par enkle lørdag eftermiddag. Og vores sæson, som vi kalder forår- og efterårssæson, ligger fra sidste januar og så til midt i juni, og så starter vi op igen i august til midt i december. Og vi har hele efterårsprogrammet klar også, så vi håber bare på gode tider, og at der ikke sker nogen nye nedlukninger. Ja, og I skulle egentlig have fejret 20 års jubilæum for et par år siden, også sidste år, men det har I måtte aflyse. Ja. Men nu forsøger I at holde 20 års jubilæum. Tredje gang må være lykkens gang. Ja, og det er ikke på Arne B., men i en blå kirke. Yes. Hvorfor? Jamen, det er jo igen det der med, at der skal ske noget nyt, og vi synes, det kunne være sjovt. Der har ikke været sådan offentlige koncerter i den blå kirke før, så det bliver vi så de første, der forsøger, og så skal publikum jo kredses om os med noget god mad for resume. Og hvad har I så på programmet sådan? Det bliver New Jungle, Pierre Dørve og New Jungle Orchestra, et stort kendt band, som i øvrigt kunne fejre 40 års jubilæum sidste år. Så ja, det bliver en fest. Du som booker, har du så programmet klar til de næste par måneder, eller hvor lang tid kan man kigge frem? Ja, altså vi har hele
Vi slutter så her sidste juni og holder en sommerferie, så kommer vi så tilbage igen 19. august og har hele efteråret planlagt med i alt 21 koncerter. Det er jo fornemt program, vi har med både internationale og nationale og lokale musikere. Skal du bruge meget tid for at hente musikerne, eller er I blevet sådan et velkendt sted inden for jazzmiljøet, at kunstnere de ringer til dig? Ja, altså mail tigger ind jo hele tiden, og så de henvender sig til os stort set. Altså der kan der være nogle gange, hvor vi tænker, ej, vi vil godt lige, for eksempel en af de koncerter, vi har her i juni måned, som vi sådan set selv har sammensat, der har vi selvfølgelig været opsøgende selv. Men ellers så er det meget folk, der henvender sig til os, og vi tjekker ud, hvad er spændende, og hvad kunne være relevant i den her sæson. Så. Her til sidst, hvordan ser du på Giant Steps næste 20 år for eksempel? I er vel inde i en god vind ved, at der er så stor udvikling i jazzmusikken, og I gerne selv vil følge med i udviklingen. Altså, hvad tænker du på? Altså, I vil jo stadigvæk fortsætte i fremtiden med at have fokus på, at der skal være spændvidde i jeres program. Ja, yes, det vil vi i hvert fald. Det har vi ikke tænkt os at fravige. Så det er Giant Steps' koncept, og det vil det også blive at være i årene frem. Hvad vi så finder ud af, der kan opstå nye spændende ting. Det er svært at spå om fremtiden, men nu håber vi bare på, at der bliver ro omkring, ja. Så vi ikke skal aflyse igen, og hverdagen bliver lidt mere almindelig. Ja. Så vi også kan blive fri for afspritning og coronapas og mundbind. Og ja. Pia Blom. Tak fordi du kom i studiet, og god ven med jeres kommende koncerter jo, i Giant mange Steps. Tak. Tak for det. Og nu skal vi over til nyheder og noget andet musik. Læreruddannelsen ser ud til at være på vej tilbage til Sydfyn, 10 år efter Skårup Seminarium lukkede. I forbindelse med et nyt udspil om at oprette 25 nye uddannelsessteder uden for landets fire største byer, vil regeringen placere en læreruddannelse i Svendborg. Og regeringen har i den forbindelse allerede givet grønt lys til, at UCL Erhvervsakademi og Professionshøjskole i Odense kan oprette en ny læreruddannelse i Svendborg. Svendborg Byråd og UCL har længe arbejdet i kulissen på at forberede en ny sydfynsk læreruddannelse og er således langt fremme med planerne. Og hvis regeringens plan for en læreruddannelse i Svendborg får medvind på Christiansborg, så får Svendborg en læreruddannelse med en unik profil med fokus på mad, krop, idræt og udeliv, og hvor studieaktiviteterne vil være ligeligt fordelt mellem Svendborg og Odense på alle studieår. Samtidig er Svendborg Kommune klar til at bruge 6 millioner kroner årligt på at ansætte de lærerstuderende på 3. og 4. årgang en dag om ugen på de lokale skoler, så de studerende kan få praktisk erfaring og samtidig fungere som en ekstra ressource på skolerne. Det er endnu uvist, hvor en kommende læreruddannelse kan placeres. Den afgørelse ligger hos UCL, men står det til Svendborg Kommune, bør uddannelsen placeres på en grund på Nordre Kaj, tæt på det kommende CIMAC-domicil. Hen over sommeren vil en række nye ladestandere til elbiler se dagens lys på Ærø. Det er Ærøfonden, der vil etablere 10-12 destinationsladere og en enkelt hurtiglader så hurtigt som muligt, og med tiden måske endda flere, hvis der er behov for det.
Netop opsætning af ladestandere til elbiler har været noget af en udfordring på Ærø, da ingen private aktører hidtil har fundet det attraktivt at etablere ladestandere på Ærø, men samtidig har Ærø Kommune fået påbud om at fjerne de ladestandere, kommunen har opsat til offentlig brug, da det er i strid med konkurrencelovgivningen, at kommunen opsætter ladestandere. Derfor frygtede Ærø Kommune og turistbranchen at gå en sommer i møde uden mulighed for, at elbilsejere kunne få opladet bilen på Ærø, men nu er der altså en løsning på vej. Nu er det blevet nemmere at styre udenom de mest travle tidspunkter og undgå den værste kø i de covid-19-kviktestcentre, som Carelink driver i Region Syddanmark. På Carelinks hjemmeside kan man se et kort over alle teststeder og deres åbningstider, og nu vises også de forventede aktuelle ventetider på de enkelte steder, hvis testcentret er åbent. Dermed bliver det nemmere at vurdere, om man skal tage forbi det lokale testcenter med det samme, eller om det måske er bedre at vente eller finde et andet testcenter med kortere ventetid. Det første spadestik er nu blevet taget til det store byudviklingsprojekt Fremtidens Forstad i Årslev. Dermed tager Faaborg Midtfyn Kommune nu for alvor hul på at realisere visionen om at skabe en bæredygtig og moderne forstad i Årslev. I løbet af 2021 begynder arbejdet med ny infrastruktur i området, ligesom kommunen starter byggeriet af en ny daginstitution i området. De første 75 boliger, der bygges af Humlebo-gruppen, er også på vej. Byudviklingsprojektet i Årslev er et af Faaborg Midtfyn Kommunes største projekter, der skal bidrage til kommunens målsætning om at blive 3.000 flere borgere i 2030. Målet er, at de 1.200 af dem skal bosætte sig i Årslev. Siden den første coronanedlukning sidste år har lånerne på Svendborg Bibliotek haft udvidet adgang til e-bøger og lydbøger, da efterspørgslen blev ekstra stor, mens bibliotekerne var lukket ned. Men i takt med, at bibliotekets filialer nu genåbner og lånerne igen får adgang til de fysiske bøger på hylderne, så sænkes den månedlige kvote på tjenesten e-reolen til samme niveau som før corona. Det er nemlig ikke gratis for biblioteket at stille de digitale materialer til rådighed. Hvert lån foretaget på tjenesten e-reolen koster således biblioteket ca. 15 kroner. Mens adgangen til de fysiske bøger var lukket, valgte biblioteket dog at fordoble kvoten for digitale lån, men fra den 1. juni gælder de sædvanlige kvoter altså igen. Det vil sige, at man højst kan låne 3 e-bøger og 3 lydbøger om måneden på e-reolen, oplyser Svendborg Bibliotek. Velkommen til en ny udgave af Sydfyn TV's musikprogram Rundt om musikken, hvor vi har fokus på, hvad der sker her i det sydfynske. Og i dag har jeg besøg af en del af bandet Fisters Kartel, der er aktuelt med den nye plade. Den hedder Everybody Knows, og der står som undertitel Pop med udkant. Det finder ud af, hvad det betyder lidt senere. Først skal jeg nemlig byde velkommen til dig, Brian Jensen. Det er dig, der skriver musikken og teksterne til Fisters Kartel. Du spiller også guitar, og så skruller du også for. Det er det, jeg gør. Velkommen til. Tak skal du have. Inden vi overhovedet går i gang, bliver du altså nødt til at afsløre det fængende navn Fisters Kartel. Det er ikke noget, man lige glemmer. Nej, det skulle gerne være sådan et, der bliver hængende lidt. Det der Fister, det er faktisk et navn, der kommer. Jeg har en gravhund, der hedder Fister. Ja. Jeg tænkte, hvis jeg en dag skulle få en gravhund af han størrelse, så skulle den hedde Fister. Og det lykkedes, og så kom det til at hænge lidt, det der Fisters. For 10 år siden begyndte jeg at skrive musik og sange, og så lavede jeg faktisk noget, der hed Fisters Project, som for at lade navnet blive. Og der puttede vi alle sangene ind i, og så startede vi egentlig det her band med at lave Fisters Project Band, men det er et frygteligt langt navn. Og så var der en af
fruerne, der spurgte, da de skulle ud og øve, om de nu skulle ud og øve med de her Fisters Kartel. Er det nu det der Fisters Kartel, du skal til igen? Så var den hjemme. Så, for dag har vi jo hed Fisters Kartel, og det er et navn, der finger godt, synes jeg. Men hvad er det, der tager jer fra, at du skriver nogle sange og I hygger med musikken, til at så altså lige tage det et skridt mere seriøst, hvor I bliver et rigtigt band, I laver promo, I er ude og koncertjobs og udgiver materiale. Hvad er det, der gør, I har lyst til at lige tage det nykket videre? Ja, vi har været igennem en udvikling, hvor man kan sige, at vi startede sådan, vi søgte lidt efter, hvad det var for noget musik, vi ville lave, og så er vi sådan blevet mere målrettet, og vi har gerne ville ud og spille. Og for at have et eller andet at kunne aflevere, fordi vi spiller jo helt egne ting, og hvis vi nu spiller Shubidua eller Gasoline eller sådan noget, så vil folk vide, hvad det var, de købte. Det gør de ikke her, og derfor var det jo vigtigt for os at få, skal vi sige, nogle demo, musiknumre, ja, som vi kunne afspille for dem, så de vidste, hvad det var for en band, de egentlig ikke endte at høre på. Og derfor så blev det udvidet sådan, at vi havde en 8-10 nummer, og til sidst 12-13 nummer. Og så da coronakrisen sætter ind her, og alle vores spillejob, de ryger, vi skulle have til Sjælland, og vi skulle have været nede i byen og spillet, så blev vi enige om, så prøver vi simpelthen at indspille en rigtig CD ude ved Jakob Maribo. Så vi gik i gang med at indspille sporene derude, og til gengæld så satte coronaen også ind på et tidspunkt, så vi slet ikke kunne være samlet over 5 personer. Men der havde vi indspillet grundsporene, og så kunne vi enkeltvis gå ind og fingøre vores egne spor. Så på den måde så lykkedes det os faktisk at få den færdiggjort her over vinteren. Så I har lavet pladen sådan på gammeldags vis ved at være sammen sådan grundtingene, men så I kunne male nuancerne ud sådan hver for sig, fordi I ikke har måttet være så mange studier. Simpelthen. Og nogle af de her numre her, de er også, de kan ikke spilles, hvis man skulle lave en ren lavkageproduktion. De kræver den feelings, der er, hvor man er i det alle sammen på samme tidspunkt. Men nogle af dem er også nogle, man kan bygge på. Og det er en meget, altså der er mange forskellige genrer på den plade der. Så det kan man. Tit, når jeg får gæster i studiet, så spørger teknikerne og kollegerne, så siger de, hvad er det for noget? Altså, hvad er det for en genre? Og det kunne jeg ikke rigtig redegøre for, da du kom i dag. For I er sådan lidt all over the place, og så alligevel med jeres helt eget udtryk. Ja. Ja, men det er, fordi vi vi vil gerne spille noget, der lyder godt, og vi er jo nogle herrer, der efterhånden er kommet lidt op i årene, og det vil sige, at vi også har nogle forskellige musikalske præferencer, så nogle gange så synes vi, så stikker et nummer lidt af over i sådan bossa nova-stilen, nogle gange så er vi over i rock-genren, og nogle gange så er det måske mere dansetop-genren, vi går efter, og vi har ikke bidt os fast i noget og sagt, vi er et rock'n'roll-band, vi spiller musik, vi godt kan lide, og som lyder godt, og så er vi ikke bange for at kalde det pop. Vi har ikke store revolutionerende tekster, som skal vende verden på hovedet eller noget som helst. Vi spiller de ting, vi godt kan lide. Det er ikke ret lang tid siden, at det var et fyord at sige pop, i hvert fald i mange musikkredse. Det er som om, det også har ændret sig lidt. Er der også noget, I mærker det der med, at det egentlig er okay at lave noget, folk godt kan lide? Jeg tror, det drejer sig om, at hvis man er ærlig over for de ting, man laver og dedikeret til dem, så, og der er tilstrækkelig kvalitet i det, så kan man for så vidt kalde det, hvad det vil. Eller så kan man kalde det, hvad man vil. Altså, hvis man skal tage Birthe Kjær, jeg tror selv, at i finere kreds, der vrænger man ikke på næsen af, hun er popsangerinde, fordi hun har den kvalitet, hun har, uden at vi på nogen måde skal sammenligne Birthe Kjær. Men kan du prøve at fortælle lidt om, hvis vi går ned i maskinrummet, hvordan det fungerer? Fordi det er jo dig, der skriver sangene, men jeg tænker, der må også være sådan en udvælgelsesproces. Det er ikke alle sange, du skriver, der lige er i top. Så hvordan fungerer det? Er det sådan et demokrati, hvor du kommer og siger, jeg har nogle forslag? Hvad synes I, eller hvordan arbejder I? Det er typisk sådan, at jeg skriver numrene og teksterne, og så har jeg 6 numre, for eksempel i foråret. Så sender jeg dem til de andre, og så går de og lytter på dem en måneds tid, og så går vi sådan en slags rundkreds eller plenummer, og så snakker vi lidt om, hvad for nogen synes du er god, hvad for nogen synes god. Og der kan være 1 eller 2 numre, det er sjældent, der er flere end det, som vi synes, at dem vil vi arbejde med. Og så byder de andre ind med forskellige ting. Jeg synes, den kan køre den vej her. Jeg synes, den kan chanceres lidt den vej her. Jeg kan se det, når jeg, eller høre det, når jeg de demoer, jeg laver, når jeg spiller dem, og så spiller det færdige resultat, for eksempel på nogle af dem der, så har vi alligevel flyttet også en del, så der er enormt meget selvbestemmelse. Jeg laver skelettet, jeg kommer med skelettet, og det, jeg kommer med skelettet, gør jo også, at
de andre får lov til at forme det mere, end jeg egentlig får lov til. Fordi hvis jeg også begynder at forme det der, så er det jo mig, der stort set laver det hele. Ikke? Så det vil sige, at kunsten er, at du kommer med en ikke færdig ret, og så får de lov til selv at sige, hvor meget salt og peber og chili, der skal. Ja, det synes jeg faktisk er et godt billede, du laver det. Ja. Så på den måde, så det er jo vigtigt, at vi har ejerskab i det alle sammen. Og de er jo rigtig dygtige og meget kreative, og det er jo den kreative proces. Og den tror jeg faktisk også, at vi alle fem sætter meget stor pris på, fordi vi har jo alle sammen spillet kopimusik. Men nu er vi i noget, hvor vi siger, vi starter med ingenting, jeg kommer med et skelet, og så bygger vi på. Og det vil sige, at alle har deres lille del af æren af det her. Udover Sebak er der ikke ret mange i Danmark, der bliver tykke og fede af at udgive plader, og heller ikke så mange, der bliver sådan helt tykke af at være ude og spille koncerter. Hvad er det, der driver værket for jer? Vi har spillet i mange år, og det er vel ligesom, når man spiller fodbold, det kan godt være, at man ikke kan spille på topniveau mere, men man bliver aldrig træt af at spille fodbold. Man bliver aldrig træt af at spille musik. Det tror jeg er en lidenskab, en passion. Vi spiller ikke for at blive rige og sådan noget, så har vi lavet noget andet. Men jeg fornemmer på dig, at det er jo fint nok med plader og indspiller og sådan noget, men det der virkelig tænder dig, og tænder jer i Fisters Kartel, det er at være ude og møde publikum. Den der er lavet for, at vi kan komme ud og møde publikum. Det er simpelthen adgangsbilletten. Vi spiller alle sammen musik for at komme ud og spille for andre. Det tror jeg ligger dybt i en værm, der spiller musik. Både sjov og alvor. Ja. Men hvad er det, der kan det der? Fordi altså, man kan vel perfektionere tingene mere i et studie, og derhjemme, når man øver, så er man sikkert også lidt bedre, og der er ikke vejrforhold, der gør et strengt ud. Altså, hvad er det, der gør, at det er så fedt at stå foran for publikum? Det er jo det nu, du er i det. Der er du jo lykkelig, hvor du glemmer tid og sted. Der er du jo sat i en anden verden. Og det tænker jeg, top idrætsøver har det, musikere har det på den måde der. Det er en ekstatisk tilstand, vil jeg tro. Der er jo en del skuespillere og musikere, der ender med at få lidt sceneskræk. Er det også det der med at presse sig selv til at gøre noget, der i virkeligheden måske er sådan lidt angstprovokerende at stille sig op foran en masse mennesker nøgen med en guitar eller et keyboard eller en mikrofon? Er det også det der med, at man får et kig af det? Ja, man får i hvert fald et kig. Jamen det er det vel også, fordi det er vel udviklende. Altså på et eller andet plan er det vel udviklende for en selv, at man, da jeg var 20 år, tror jeg da ikke, jeg havde regnet med, at jeg skulle som snart 60 år stå og spille musik med en guitar og synge for folk. Så det har du fuldstændig ret i. Der er i hvert fald noget udvikling i det, som også er værd at tage med. Nu siger du ganske vist, at det kun er, kan man sige, et visitkort for at få lov til at komme ud og spille, men det er jo et helt støbt album, I har lavet. Ja. Sådan et album som det her, hvor der er så mange forskellige genrer og stilarter, er det så repræsentativt for Fisters Kartel, når det er sådan hele vejen i jeres range, vil du sige? Ja, det vil jeg faktisk mene. Altså, man kan sige, formen er i hvert fald repræsentativ. Vi kommer rundt, der er ikke nogen steder, hvor man kan sige, det kommer de aldrig til at spille det der. Vi kan både komme rundt om jazz og, altså det vil jo selvfølgelig blive en populær form, men det er ligesom det, der er vores brand, kan man sige. Vi kan repræsentere det hele. Vi gør det på vores pop-agtige måde. Nu er der jo ingen af os, der ved, hvad resten af 2021 byder på. Men jeres højeste ønske, det er at komme ud og spille. Vi skal ud og spille, og vi skal ud og præsentere det der album. Og vi har mange andre numre, der ligger og venter på at få lov at blive spillet live. Og det er det, vi er samlet for også. Vi elsker at komme ud og spille. Så der er altså gode muligheder for at få Fisters Kartel på besøg i løbet af sommeren, for kalenderen er ikke så overtegnet endnu, desværre. Det håber vi på, den bliver. Albummet er ude, Fisters Kartel, Everybody Knows, og altså med undertitlen, der hedder Pop med udkant. Hvad betyder det? Jamen, det betyder faktisk, at vi ikke er bange for at spille det her glade popmusik her, og vi iførte så vores egne, skal vi sige, definition, hvor vi også kan tage de her latinske rytmer, lidt jazz og country og hvad det nu end er. Så det er faktisk, og så teksterne igen, altså det er jo ikke sådan ganske vist rimer hjerte på smerte, men de er lidt finurlige og sådan lidt, der er også en kant på, så det er jo vores udkant. Da vi hørte albumet derhjemme i går, så er vi en bedre halvdel. Det er jo sådan en partyband. Jamen, det er da dejligt at høre. Det er jo popmusik, og det er jo sådan noget venlig musik. Det er ikke noget, hvor man skal sidde sådan ned og spekulere alt for dybt over teksterne. Man skal tænke, det her, det har jeg hørt før, det minder lidt om Lars Hug, det minder lidt om Shibudua, eller hvad det er. Det er sådan set, sådan, at jeg laver musikken i hvert fald. Så,
Brian, tusind tak, fordi du kom og fortalte mere om, om Fisters Kartel. Jeg ønsker held og lykke med pladen, men i særdeles jo med, at den bliver et visitkort, så jeg også kommer ud og får en masse jobs. Tak for det. Held og lykke med det. Tak skal du have. Thank you.